Det er Setup Wars nu. Skal vi godt nok til at køre Setup Wars? Okay, tjek. Gå ind på Discorden, og så fyrer ind i rummet her, der hedder Setups. Så fyrer jeg Setup herinde. Nå, skal vi se her. Twistkrill, han har simpelthen været den første til at sende det. Han rykker simpelthen ret og pedaler. Another break in the wheel. Så han rykker sgu lige. Jeg ved ikke, hvorfor der er en eller anden dreng med stregkodehår, og han kan suge i munden der, men spændende. Men han kører ret og pedaler, og en Razer Moose, hvor der Razer Moose, og kan I lige se, hvad tastatur det er. Er det ikke sådan noget farming simulator ret, det der? Han har også lige en PlayStation 5 med 3 controller til. Bro, du har flere controller, end du har spil. Sindssygt nok. 2 skærme også. Det er jo meget fint setup, det der. Måske vil jeg lige igen skærmearm. Altid god idé. Kablerne ligner, at de sidder lidt stramt. Det ligner også, kablerne fra rattet kører over her. Få kablerne til at køre under bordet her engang, og så nedenunder bordet. Det skulle lidt være porno. Men ja, ellers fint setup. Der er 2 skærmer der hele. Det er også, jeg kommer an på, hvad man har budget til jo. Men det er sgu fint. Okay, der sker meget her. Han har en musemod med RGB i, som har indbygget wireless lader, en tom SodaStream-flask, en eller anden AOC-budskærm, og så en eller anden Nintendo DS Samsung pisskærm herovre. Gamerstol, HyperX-mikken, klassiker, og så en AirPods 10, tydeligt nok. Og så er der nogle 3D-printede Karambits. Snier nok lige at putte skærm op på sådan en standard der, når man ikke kan køre skærm op og ned. Det er sgu smart nok. Ja, det er sgu fint setup. Jeg vil nok lige give den der en tur i vaskemaskinen, den der musemod der. Den ligner sgu ikke, den har så godt. Det er vel fint. Kan det gøres noget bedre? Ja. Yeah. Altså, hvad vil jeg egentlig gerne have at sige i de setups her? Fordi, ja, altså, jeg kan ikke sidde og sige, at man skal købe en rumstation, hvis man ikke har råd til det. Så skal jeg sige, hvad man skal opgradere, eller skal jeg sige, hvad man skal gøre bedre, eller hvad skal jeg... For jeg har faktisk ikke glemt det. Jeg glemte metaen. Synes, du skal have kæft. Musestyrstur, det føler jeg ikke for at opgradere. Musemånden, den ser lidt mærkelig ud. Der kan du godt købe en ny en. Det er som det DK. Skærm. Skærmeren på. Ny skærm, sikkerhedsskærm også. Den er fin nok, den her, men du ved, den kan også godt lige trænge til en opgradering. Væk med den standard der. Få en skærm, der kører op og ned, eller så få skærmeren på. Hød op på dit bord. Ja. Han skal arbejde på nyt setup, så det bliver helt sneakers. Nu ved jeg ikke, om det her er den klassiske forældrene, der er skilt setupet, fordi der er en bærbar der. Men fint setup det der, i forhold til, du ved, at man lige smider en skærm til bærbaren. Man kører en trådløs mus tastatur, det er faktisk lækker nok. Det ligner lidt mere, du ved, sådan et workstation setup. Det er lidt mere sådan et workstation setup. Men ja, fint tastatur mus. Også god stor musemod. Skærm ved jeg ikke, om du får så meget ud af, hvis du ikke kan få 144 ud af den her computer. Det tror jeg næsten ikke, du kan. Men der er lige styr på. Aner ikke, hvad det er for en mic, det der. Og så er der også Oculus headset der. Det ligner lidt mere sådan, du ved, sådan casual setup det der. Jeg vil skaffe et nyt bord. Du sidder lidt og spiller på et make-up bord til piger. Der skal ikke være skuffer i et skrivebord. Jo, ved siden af må du godt. Skulle ikke der, hvor du sidder med maven. Prøv at tænke på, at du skulle til at flytte dig, hvis du skal have snacks. Det går jo ikke. Du skulle til at trække maven ind, men du skulle gerne spise så mange snacks, at du ikke kan trække maven ind. Der er også setup der. Hvad er det der for en mix, som folk har? Hvorfor er der 2, der har dem? Kæmpe musemod. Skærmarm. En skærm. Det er fandme sneakers. Jeg vil nok køre en second skærm. Sjov dig. Også eventuelt stikke mikrofonen mod din mund. Nej, den snakker så fint nok deri. Et eller andet Nintendo DS fordrag keyboard. Det der NOS, er det ikke det der Elgiganten keyboard? Det er sikkert meget fint. Så er der duftepinden. Manden han har det godt. Han chiller hårdt ham her. Som jeg har en second skærm, så er det sneakers. Okay, der er clean nok setup her. Fedt kabinet. Det ligner meget mit, men det er sådan korsat. 2 skærme, op på en skærmarm. Lidt sær tastatur, men det er nice. Godt headset. Måske en lidt bedre mikrofonarm, men du ved, hvis den virker, og den holder, men så er det bare det der cool. Lækkert skrivebordoverflade. Fed musemod. Mus også. Trådløs. Ser det godt ud. Det ser sgu clean ud, det der. Det er sgu nice. Det kan jeg godt lide. Også sådan workstation vibes. Der er en, der sidder med den helt OG BenQ-skærm. En kan vand, et eller andet stålbord fra IKEA. Trådløs mus og musemod. Så deres tur. Altså, det er gameren. Altså, det er fint CS-setup, det der, du ved. Men så er det heller ikke mere end det. Altså, det er virkelig kun, fordi man sidder gamer her på. Man kan godt lige nappe en second skærm engang. Det vil man ikke have det dårligt over. Flyt musemod lidt til siden. Skærm lidt til siden. Og så lige en ekstra skærm ud i siden, det kunne man sagtens. Trådløs musemod. Den er sgu da trådløs. Der er, hvad der ligner. Altså, hvad fuck er det? Er det der doggy-tastatur? Det skal jeg ikke bede om. Foran den tastatur. 2 CS triad-skærm. Det er fint nok. Stream deck også. Fucking lækkert. God position også. Mic-arm. Den er nok også meget fin. Rød mic. Nice. God mikrofon også. Et lydkort. Fint headset. God mus også. Stor musmod her. Lækker stol. Det er sgu også fint nok. Det er sådan en lille sådan hygge streamer setup det her. Kan man godt fornemme. Det er sgu 100 nok. Hvorfor har alle de mærkelige skærme? De OG, de skærme der. De er ældre end jer. Nå, her har vi en, der har en trådløs... Den er så ikke trådløs mus, den der. Men jeg tror, den godt kan være trådløs. Et eller andet rigtig stramt headset-kabel, fordi jeg tror, han har glemt at tage headset af, når han skulle tage billedet. Utallige Pepsi Maxer, og en, der bare står helt fuld. BenQ-skærm også. En fin nok sikkermonitor. Snus over det hele. Fordrag keyboard. Ja, fint nok setup, men jeg vil sgu nok lige fyre nogle skærmarm på. Større musemod også. Det er en keyboard, hvis det var mig. Så jeg så ud op på det skrivebord her. Christian Ronaldo Sui. I stedet for bare at køre R, så prøv at køre GB på dit lys. Mus, nej, tastatur, nej, hvad fanden, ja, der er selvfølgelig også mus, tastatur. Rat, pedaler, gearskifter, traktorkørekort. Man har også traktor som baggrund, kæft en grinder. Jamen altså, helt sikkert det setup der. Der er også en skærmarm, der holder 2 skærme, det er jo fucking 100. De ser lidt trætte ud, så hvis du lige tager fat i en skruetrækker en gang, og så lige strammer dem lidt op en gang, så tror jeg, at de ikke hænger sådan med maven der. Jeg føler, at det er et gammelt billede, det der. Det er sgu lang tid siden, jeg spillede det der.
Altså, hvad fanden er det her for billedet? Altså, hvordan får man at få lavet black bars på et billede, man uploader til Discord? Jeg kan ikke se, hvad der sker her. Det er som altså, det ser lidt tegnet ud. Det ligner bord under din seng, men det er vel fint nok. Når du sidder og gamer i et skab. Så har vi igen skærmene ser meget træt ud. Jeg ved ikke om det er fordi manden her han er 21 og så bare står op og gamer, eller fordi han bare sidder rigtig langt ned i stolen og sidder JDM'er den. Men skærmene de sidder hænger lidt med møven. Få dem strammet op. Mus keyboard på en lang musemod. Det er fandme sneakers. Så LD-strips over det hele. Lækker nok. Fin gamerstol, en højtaler, Xbox controller. Få der en mikrofonarm. Den er sgu træls her der. Og trådløs headset eventuelt også. Det ser lidt ud til at der er noget kabel her der sidder og fidler rundt med den. Jeg fornemmer han er IBX-mand ham her. Og han kan lige farven rød. Men hvis I vil nok, han lige rykker sillebenskuld og så et løvehoved herovre, her ved siden af. My man's eating good. Stram mig op, Jacks. Er der en, der rykker GoX? Hvad med det her? Det er en streamer i hvert fald. En GoXLR. Hvorfor fanden er der en mikrofon i her, når den her, den kører XLR? Spændende. Man kører en anden Bistand Shure mic. Så lægger keyboard, lægger mus også, trådløs, og der er fucking lader til AirPods, når bordet en lille Google Home. Det er fandme flot, det der. Gaming computer, den skal man selvfølgelig kunne se, så man kan sidde for stiv pik over RGB'en. God stol også. AOC-skærm. Jeg føler godt, skærmene kunne bruge en opgradering, men ellers er det også fint setup, det der. Der er lidt gjort lidt ud af det med skateboard på væggen og sådan noget. Det er fandme hyggeligt. Skærmholder. Altså, jeg føler ikke, der er fucking meget problemer med pladsen her. Det er vist de steder, hvor der er mega meget pladsproblemer. Heller ikke her, der er der ikke brug for en skærmholder, du ved. Synes nok, du er det her en Lego-bil til at stå herovre. Jeg tror godt, du kan smide en skærm op mere. Og hvem fuck ejer en Google Alexa? Eller nej, en Amazon Alexa? Eller en Amazon Echo, eller hvad den hedder? Cringe. Nå, men få en større musemod. Den er ret smal, den der. Få en, der er højere eventuelt. Mindre du sidder hardcore gamer, det ved jeg ikke, om du gør. En PlayStation 5 sidder gamer på den også. De sneakers. En MacBook herude og sådan stationær der. Det ser sgu fint ud. Jeg vil nok lige rykke en lidt højere musemod. Det er ikke lige det her. Det er fandme 100. Det der, det er jo fuldstændig workstation setup. Manden, han spiller sikkert ikke en eneste gang computerspil. Har lige kæmpe chefcomputer derovre til at stå, og den står sådan lidt uden for disken. Fucking smart. Så skal han ikke stå der og fylde. Cable management. Højtaler sluttet til. Fucking lækkert. Prøv at skjule kablerne så godt som muligt. Man kunne godt fyre en lille kabelbakke ind her, så den bare gik direkte ned. Det kunne være fucking porno, så man slet ikke kunne se det. Og så fyre sådan en hvid kabel, eller sådan en hvid kabelskjuler ind her. Eventuelt måske sort, det kunne man også. Og så en sort kabelskjuler ind her, så kører højtalerne ned her sammen. Men ellers er der fandme ikke noget at sætte på der, men det er fandme sneakers. Okay, ham der, han kan ikke komme tættere på sin skærm, tror jeg. Skrivebordet lige noget, der er lavet sløjt. Jeg ved ikke, hvorfor der er blå malertape over det hele. Der er en eller anden arm her, jeg ved ikke, hvad den skal holde. Jeg ved ikke, om det er faldet af. En AOC-skærm, som han er nødt til lige at dreje hovedet rundt om sin main-skærm for at kunne se. Keyboard, der ligger helt op af... Altså, og så har han en eller anden Acer Predator-PC, der ligner noget fra 2015. Så... Men ja, spændende setup. Det ser ikke særlig sundt ud. Håber ikke, det er ondt i nakken. Men en sådan ny skærm. Nyt skrivebord. Nyt hus. Der er også porno-setup her. Men der står lige 2021 dernede, så jeg tænker ikke, at det er dit, det der. Men nice try. Hvad ser vi her? Han skal til at spille noget RP. Har lige en telefonlader dernede. Rigtig meget rod under skrivebordet. En Huawei-holder som kamera. Webcam-ting. Fucking mange. Altså, få dig lige nyt skrivebord engang. Rød op på det skrivebord. Smid batterierne til affaldssortering. Nye skærme også. Ah, der er alt for meget rod der. Så bare, altså, du kan godt lige så godt bare starte forfra. Tag musen med over til keyboardet og musemåtter og mic. Ellers så bare starte forfra. Okay, my guy Velhaven her. Han følger lige en Huawei-router der. Eller hvad fanden det er? Huawei. En Sonos. En lækker nok kabinet. Computer. Der er nok kablemand. Som han har fucking fræk. Trådløs mus. Helt sneakers. Keyboard også. En eller anden Samsung fucking Optimus Prime pick skærm. Og så en omgang skærm ovenover. Det er fucking lækkert. Der er ikke så meget plads på skrivebordet, så han vælger at skulle lige køre skærm over. Det kan man sgu respektere. Også clean setup. Helt sikkert. Det er, hvis det er lige det, der er plads til, og det er det, man føler, man har brug for, så er det også nice. Altså, du har vitterligt jordens mindste skrivebord, og du vælger alligevel at bruge kun den forreste halvdel af pladsen til skærm til tur og mus. Det er alligevel imponerende. Og webcam står ved siden af dig. Hvad fanden sker der? Og så kører du noget freeway cola, noget snus. Og så en anden pose chips fra Aldi også. Den er altså ikke helt god. Lidt afdanket, men fint studiesetup, men du kan godt lige, ja. Altså det der, det er sådan et baghavsbord, det der. Det er sådan lidt, man laver fuldstændig ghetto-setup, det der. Fuldstændig. Også få dig et nyt bord eventuelt. Så er vi i hvert fald godt fra start. Et dybere bord. Der er lige fyret nogle kurve til lidt af det praktiske nedenunder. En muskelshake. Aner ikke, hvad det er for en skærm, den der. Er det en BenQ-skærm? Fuck, den ser mystisk ud. Samsung-skærm. Tror du, det har han sat sin fucking fjernbetjening? Det ved jeg ikke, der. Den kan sidde fast på den her. Ej, nu fik jeg normal belysning, end jeg ikke havde. Det er bare et helt andet rum, når man har det lys her. Det er satme sindssygt, mand. Nå, det er sgu da meget sneakers, man lige kan lægge den der. Fuck, det er sjovt. Det har jeg slet ikke tænkt over. Nå, genialt nok. Jamen, få nogle skærmarm, bedre cable management, større musemod, eventuelt et mindre tastatur. Det er jo hardcore gamer, du er. Show lige det gamle setup. Det kunne altså noget. Mit gamle setup. Det føler jeg sgu ikke, det kunne. Danmarks bedste streaming setup. Jeg bruger bare lige min supporter creator code Jackson. Jo, Fortnite-tiderne. 2030 i itemshoppen. Fordi så når man går ind og køber skins, som for eksempel sådan her, så
så støtter man nemlig mig, fordi se, så står sådan... Altså, det der, det er 3 år gammelt setup. Det var altså alligevel sneakers dengang. Har jeg alligevel haft Stream Deck i 3 år? Holy shit. This... Præcis, mand. Jackson 3730 i itemshoppen. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Det vi skal i dag, det er, at vi skal se på mit setup, fordi jeg har... OG setup dengang. Computer der. Den har jeg stadig. Den står hernede. DBX. Kompressor. Og lydkort bagved. Telefonoplader. Hvad fanden var det for et setup, jeg havde lige, den jeg smuttede af det. Det er jo nok det her så.